Den 15. september, der er det kl. 19.30 her i Domkirken valgforsamlingen. Her skal vi have valgt et nyt menighedsråd. Det er spændende at sidde i menighedsrådet, og det er vigtigt, at menighedsrådet repræsenterer menigheden bredt. Så hvis du har mulighed og energi, så synes jeg, at du skal møde frem. Dit menighedsråd mangler dig.